for gulvet. Christiania, hele Danmark har den fed. Det er med. Hun en hold op i luften for Natasha. Eneste dag, vi ryger, når vi vil. Tjal er der alle steder. Den vælter en over grænsen, så det så. Og vi skal nok opføre os ordentligt. Det var ikke som i, da min far var ung i 68. Nå, vi tager en taler. Til hverdag og til fest. Vi er forenet af vores fælles venskab til en lille grøn plante. En lille grøn plante ved navn cannabis. Det er en lille grøn plante, som bliver forfulgt som en forbryder over det meste af verden. Men det er også med til historien, at der stadigvæk er masser af steder. Og vi er her i dag for at overbringe de to stater to store blomsterbuketter, fordi de har frigivet cannabis. Er de amerikanske myndigheder så forbudte i 70'erne og kaldte det djævleurten for helvede? Det er så en helt anden historie. Desværre er der ingen fra ambassaden, der vil have blomsterne overragt, fordi at blomsterne vist nok skal bombeskannes først. Så paranoia styrer stadigvæk verden, kære venner, uanset om man ryger eller man ikke gør det. Så måske skulle NSA og resten af USA's sikkerhedsapparat bare ryge noget mere. Giv dem bare en stor hånd, fordi han ikke har nærede. Og giv staterne Washington og Colorado en stor, fordi de endelig har legaliseret denne skønne plante. Danske myndigheder, der jo altid en del turagenter og uafhængelser på kopieret USA, også kopierer dette fremragende initiativ. I Colorado og Washington, der findes at have betydet ekstra penge til delstaterne. Programmet er fremstillet, og den eneste grund til, at skæret er så styrt på stedet, er fordi, at pusherne skal have en svinskods avance, fordi det er kriminelt. Den undskyldning har staten ikke. Tidligere aktører, grossister eller bander, giver dem frit lejde og legitimere deres business og indføre en vis prisstyring. Lad Danmark og kongen af Marokko få en handelsaftale om grønne guld og en pipeline direkte til Danmark. Smukkerne alle sammen, og tak skal I have. Stor hånd til Tuxen, Frankepartiet, Altenai her og USA. Tak!